Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en F1 Royal Squishy Tank. Nummer 2, ja. Jeg har nemlig men jeg har nemlig sagt, at jeg vil lave en 2, fordi den sidste blev ret dårlig. Så ja. Men vi er her uden en bøg, fordi hun kunne så ikke lige lave videoen så. Det er fordi, at hun er til minikonfirmand, og så kan vi simpelthen ikke binde på hende. Så hun kommer måske i løbet af noget tid, så ja. Måske kommer der et tredje afsnit, og så er hun med. Det lover vi. Måske kommer der 3, altså det er overhovedet ikke sikkert. Ja. Jeg skal lige have den op, ikke? Det er overhovedet ikke lige. Undskyld for det deroppe, det er lidt dårligt lys deroppe. Men jeg ved ikke lige hvorfor, men det er lidt lige meget. Ja. Hvis I har set vores tur, så ved I nok allerede, hvad det går ud på. Hvis I ikke har set ved vores tur, etter, så har vi lige set det. Hvis I ikke ved, hvad det går ud på, da du har en spørgsmål, så skal du besvare dem med en squishy. Og nu ved jeg ikke at sige mere, okay? Så ja. Hvem vil starte med det spørgsmål? Det vil Amalie rigtig gerne, så ja. Er det spørgsmål? Ja. Det er... Hvorfor en squish, du synes, der er klam? Og jeg har valgt den her pølle. Ja, fordi den er bare klam. Altså, Ja, en pølle, som der er grøn. Og den er virkelig defektet. Ja. Og sådan en pølle lige her. Ja. Så er det din tur. Jeg har valgt en klam kage. Og vi klippede den her over vores stære, så den må jeg meget gerne gå ud og tjekke ud, hvis I ikke allerede har gjort det. Den er allerede sådan ret vandagtig, fordi at... Ja. Sidste video lavede vi, hvor det var... Og det var også i dag, vi lavede den. Ja. Den synes bare er klam, fordi at den er en klam kage. Ja, og den er mega ødelagt. Tænk, hvis man nu fik en kage fra en restaurant, og den var mega ulækker, sådan her. Og den her var røget af. Ja, det var klam. Jeg ville ikke have spist den kage, hvis jeg var jer. Nej. Og så er det Sofia, hun skal stille et spørgsmål. Og det kommer... Okay, jeg har valgt... Nej, vores spørgsmål, det spørgsmål er... Det har du allerede sagt, så Nej. dumt. Du har sagt Whatever. Det spørgsmål er, hvilken squisher vil være din bodyguard? Og jeg har valgt den her, den kan lide is, og jeg har lige siddet om på den, så den er sådan lidt fedt. Og jeg tager den lige ud af pakken, så yes. Nu er den ud af pakken, så jeg valgte den her, fordi den var nuttet. Og så også, hvis der var nogen, der kom til angreb, så kunne man sådan... Okay, så jeg valgte den, fordi at hvis der var nogen, der sådan gik til angreb, så ved jeg faktisk ikke. Så kunne den smide iskugler på en. Ja. Jeg har valgt den her blæksprutte. Hvis der var en, der gik på angreb i en, så kunne den spille blæk ud. Altså, er det ikke smart? Faktisk så kommer blækket ud af bagdelen. Okay så. Men det er lige meget. Vi leger, at den kommer ud. Ja. Lad os egentlig bare gå videre til næste spørgsmål. Så hendes spørgsmål er... Det er, hvorfor du vil have som squishy. Nej, hvad for en squishy, du vil ønske var en squishy? Ja, okay, altså. Jeg... Og min squishy er det her katbøtter. Ja, for nogle gange, når hun går på McDonald's eller alt det der, så... Ja, så vil jeg bare have den. Som en squishy. Og nu pakker jeg den ud, så I kan se den. Ja. Den er virkelig Det er mega langsom, så jeg venter lige indtil den er færdig, så sådan der. Nu er den færdig, og bare lige, hvis det larmer lidt i baggrunden, så er det fordi, vi har en lille... Vent her. Ja. Nej, jeg var ikke kommet til YouTube. Til det spørgsmål, undskyld kameraet lidt. Nej, men Sofie skal lige vise den. Og det er jo... Jeg har valgt den her mango squishy, fordi når jeg nogle gange går i Superbrugsen, så kigger jeg tit på mango, så ja. Og jeg viser den lige ud af pakken, så yes. Så er den ud af pakken, og jeg ved godt, den der falder af. Det var en, der hed Lea, som der rev den af.
Ja, det regner i hvert fald, når den kører. Okay. Okay, det var det. Så ja. I næste spørgsmål, så er det en squishy, du vil løbe væk fra. Og til det spørgsmål har jeg valgt den her lort, fordi altså, hvis nu den havde et ansigt, og jeg er nu skid en lort i dag på toilettet, så var der et ansigt på den lort, og den var sådan lidt blå, så ville jeg bare sådan lidt bange, så sagde den sådan, hello. I say you, I say you. Og den er mega der er ret dens, men jeg er stadig glad for den, så ja. Og jeg har valgt den her, den skal lige vokse ud. Vi venter lige til den er vokset ud. Så den voksede ud. Jeg har valgt den her is, for den har 2 hoveder. Altså, hvis det var, at jeg var i gang med, og jeg skulle købe is om sommeren, så hvis det var, at jeg skulle have en is, så var der en is, som der var 2 hoveder. Sleepy Face Surprise Face. Og så var der... Ellers er det her Surprise Face. Altså, det kan jeg ikke lide ved den her. Ja, det er da bare bange. Jeg bliver bare... Undskyld. Men, ja. Det spørgsmål, jeg har valgt er... hvorfor er en squishy, du ikke kan lade være med at spise? Og jeg har valgt den her ananas. Fordi hun elsker. Hun har et eller andet med ananas, som gør det. Hvad? Det var bare burger. Burgeren var jeg også tæt på at vælge, men nej, jeg kunne bedre lide. Ja, så er det Sofie. Jeg har valgt vandmeloner. Jeg elsker vandmeloner, synes det er min yndlingsfrugt eller konservat. Frugt, altså... Er det her en frugt? Okay, det er en frugt. Ja, jeg elsker synes bare vandmeloner. Den er ikke til at slå af sig, men jeg er stadig glad for det. Den hjælper mig på stress, det er dejligt. Så ja. Ja, og nu næste spørgsmål. Mango. Mit spørgsmål er... Okay, jeg har valgt... Nej, det spørgsmål er... Hvad var det nu? En squishy, der var sjov som griner. Sådan, hvis du så den, så ville du måske ikke grine af den. Ja. Den er ikke helt, men jeg tænker bare... The Big Mama. Altså, det er en fed pingvin. Prøv lige at komme med den anden pingvin. Så kan man se forskellen. Så kan man ikke se forskellen. Altså den her, den er sådan cirka sådan her. Og denne her, den er cirka sådan her. Så denne her, den er 2 gange så stor som den her. En gang, altså det vil jeg sige. Nej, jeg vil sige 2 gange. Det her, det ser det ikke en lort. Jeg har valgt den her lort. Igen. Altså den er sjov. Den altså, er også mustache. Øjne og mustache. Er det ikke mærkeligt? Prøv lige at komme med, jeg skal lige vise noget. Prøv at se her. Vi skal bare lige få det sådan noget. Prøv at se her. Det er sjovt. Ja, og så er det mit spørgsmål, vi skal stille nu. Og jeg skal lige lukke den. Mit spørgsmål er... Hvorfor synes du vil bruge som hudpude? Og jeg valgte den her pandabund. Fordi altså, den er virkelig blød. Som en squishy, når man siger, det skal ingenting for os som en blød squishy. Ja. Altså, den er ikke den blødeste squishy. Okay, vi har allerede set. Så den, jeg har valgt, det er denne her. Ja. Det er fordi, at den er sådan lige til ens hovedform. Ja, altså lige til. Ja, jeg valgte denne her. Undskyld Mikkel, han. Det var bare overhovedet Mikkel, han hed. Okay, så er det Sofias spørgsmål. Ja. Næste og sidste spørgsmål. Det er dit spørgsmål. Altså, er det mit spørgsmål? Ja, det er mit. Det er... Prøv lige hvad... Det er, hvad for en squishy, der er mest detaljeret. Og der har jeg valgt den her bilkage, fordi jeg synes herunder er den rigtig til, det sådan ligner en rigtig kagebund. Og så synes jeg, at her, så de der pletter, den er ret mange.
Og så noget sådan, au! Og så er det også lidt griner, eller ikke griner, men det er lidt sjovt, at det er sådan lidt to røde kender som lys, og munden som den her rist der, og så to lyse fødder, og ja, jeg synes bare, det er sjovt. Ja. Undskyld, det her, det var øjenbryn. Så ja, tror jeg, det var øjenbryn. Min squishy er den her kat. Den er mest detaljeret på bøffen. Info. At der er alle mulige sådan små pletter. Altså. Jeg smækkede det røve. Og så er der sådan nogle tomater og sådan. Det siger bare. Nu siger vi egentlig altså bolle, tomat, salat, bøf, ost, bøf, bolle, bøfbolle. Altså det er meget detaljeret. Ja, det var for ideen for i dag. Der kommer måske en træer. Ja. Og det var alt for den her video. Håber I kunne lide den. Vil I kunne meget gerne smide like og abonnere, for vi har kun én abonnent. Så. Hej! Det skulle man sgu da ikke sige på det. Er du klar over, at det filmer stadig? Men Hej! Kan du klippe? Ja, jeg har lige klippet. Nu filmer den. Nu filmer den.